Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til endnu en omgang af den her OSM-video, som vi laver på kanalen. Jeg kan komme med faktisk lidt nye nyheder nu her, fordi jeg har tænkt mig, at, og I kommer ikke til at tro det, når jeg siger det til jer, men jeg har tænkt mig faktisk at lægge min fucking ProClub-video ud, som jeg har optaget bogstaveligt talt samme dag, som FIFA 18 udkom. Har de ligget på min computer? Ikke rørt dem overhovedet. Jo, en lille smule. Jeg redigerer en lille smule i det. Og jeg var sådan, men så kan det være, de kommer efter noget tid. Men de er bare aldrig kommet ud. Og nu tænker jeg, ved du hvad? Det er simpelthen for godt footage til at smide det ud. Så derfor så skal det op. Så jeg har bestemt mig for officielt nu, at nu skal de Pro Class videoer ud. Så det kan I forvente, der kommer på kanalen på et fucking tidspunkt. Jeg kan ikke sige noget, men det kommer på et tidspunkt. Trust me. Den her gang, der er, jeg lover det, jeg kommer ikke til at skuffe jer. Det kommer til at blive noget af det sjoveste nogensinde. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber i hvert fald ikke, at jeg kommer til at skuffe jer med videoerne. Fordi nu har jeg ventet på det i så lang tid. Men for nu, så er det altså OSM, der står på menuen. Og vi skal altså hoppe direkte ind i det på mobilen her. Hvis I endnu ikke har downloadet OSM, så er der link til det både som den fastgjorte kommentar og nede i beskrivelsen. I kan komme ind og skrive hej til mig. I kan se, jeg har 8 beskeder nu her. Jeg skal nok lige have fået svaret på dem, efter jeg har optaget det her. Og så kan jeg selvfølgelig også svare jer derude, når I engang skriver til mig derinde, fordi jeg svarer alle, der skriver til mig. Alright, det vi starter med, det er egentlig bare, som vi altid gør, at gå ind og vælge et hold, vi vil spille med. Nu har vi prøvet England, vi har prøvet, ikke engang husker, hvad vi har prøvet, vi har prøvet England et par gange, tror jeg. Vi kan egentlig prøve noget, måske noget lidt andet, måske noget Danmark, fordi right not, kunne det ikke være sjovt at overtage et eller andet dansk hold? Jeg kan se, at Helsingør, alle hold er allerede blevet taget, åbenbart. Okay, hvis Nordsjælland er også blevet taget, selvfølgelig. Hvis København er ikke taget, det kunne egentlig være meget sjovt. Vi kommer til at dominere ligaen, og ender der går en sygt galt. Det gør der sikkert. Men så igen. Ej, jeg ved sgu heller ikke, fordi det er også kedeligt, at man kan ikke købe så mange gode spillere, man ikke så mange penge. Ved du hvad? Det lader vi være med. Så tager vi i stedet for et, måske et spansk hold. Hvis vi nu hopper op og tager, vi kunne for eksempel tage, jeg tror vi har prøvet, har vi prøvet Villarreal før? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Så vi prøver Villarreal. Vi gør det. Nu håber vi sgu på Villarreal, underskrive kontrakten. Jeg tror, jeg mener ikke, at vi har prøvet Villarreal før, så det skulle egentlig være meget godt. Lad os gøre det på den måde så. Vi har altid Villarreal her, og vi skal altså bare i gang med de ting, som vi altid gør til at starte med. Alle de, hvad hedder det, klassiske ting her. Vi starter med, vi kan tegne nogle sponsorer her. Vi har, hvem giver mest her? Det gør Greenpeace. Jamen, lad os tage dem så. Og den næste, det er GameBasics, dem der har lavet spillet, sjovt nok. Og vi har Wikipedia, og sidst, men ikke mindst, så har vi også, Amnesty, okay, cool. 168k per professionel kamp, det er, altså per hjemmekamp hedder det, det er faktisk rimelig decent. Så vi har i hvert fald nogle gode sponsorer her, og så skal vi bare videre. Vi kan, jeg gider igen ikke rigtig udvide stadionet, jeg føler ikke, det er værd, men det kan godt være, det er. Det kan godt være, nogen af jer, der har prøvet det, hvis der er nogen af jer, der har prøvet at gøre det før. Er det værd, for jeg ved det faktisk ikke. Hvis det er, så skriv ned i kommentaren. Jeg tror ikke, det er sådan i hvert fald. Vi skal vælge en startopstilling til gengæld. Det kan vi få gjort, og der skal vi altså op og have fat i vores allerbedste spillere. Bakka op foran har vi, han kan vi sagtens smække ind. Så skal vi have Soriano selvfølgelig. Midtbanespiller, der kunne vi godt få, Trigger skal i hvert fald spille. Han kunne spille den der lidt offensive midtbanespiller. Har vi en bedre end Fuego? Vi har Soriano. Lidt bedre. I'll take it. Så nede i forsvaret skal vi have Costa. Ved jeg plejer faktisk at spille venstreback, så ham tror jeg er fin, hvis vi tager ham. Centerback kan vi tage Gaspar. Eller måske, nej, Gaspar er ikke højreback egentlig. Nu er faktisk i tvivl. Lad os prøve at tage ham som højreback. Og så er de to midterforsvar. Det må så være Ruiz og ham her Gonzalez, som vi så skal have ind her. Målmand, det er selvfølgelig Asenio, han er vores bedste målmand, der er ikke så meget at komme efter der. Så sådan her ser holdet ud. Rimelig decent, stille og roligt i hvert fald, det er sådan set okay. Så skal vi altså sætte nogle specialister, og der forestiller jeg mig, at vi godt kunne have i hvert fald, hvem måske er vores anfører, det har jeg faktisk ikke rigtig styr på. Vi giver den bare til Soriano, eller Asenio hedder det, han er sådan en gammel en. Skulle være fin nok, I guess. Hvem skal tage vores straffespark? Det skal Bakker selvfølgelig. Topscoren, altså han, vi skal jo have ham til at score alle målene. Jeg tror egentlig, Trigger så okay til frisbakker og sådan noget, så han kunne vi godt smide på frisbakkene og på hjørnesparkene for den sags skyld. Kunne vi egentlig også godt smide ham ind? Kunne vi ikke det? Det gør vi. Vi smider ham på hjørnesparkene også, i håb om, at han også kan levere lidt lækkerier fra hjørnefladet af. Og så skal vi altså til sidst til det her taktikker her, som jeg har prøvet før at gå op i nogle gange, og jeg ved ikke, hvor stor en forskel det gør, hvis du skifter mellem nogle forskellige ting, men nu kan vi prøve at se. Det kunne være cool nok at få noget pasningsspil ud af det her.
hvor vi egentlig får vores spillere her til, det hele skal egentlig bare køre omkring midtbanen. Midtbanen skal også bare sådan set holde positionen her, og så kan de ligge og fyre bolden rundt, fordi vores midtbanespillere er uden tvivl de bedste. Hvis de kommer op, måske kan vi få angriberne til at være lidt mere angribende, i stedet for hvad det her støtte midtbanen, og hvad den sidste her falder dybt ned. Okay, så gør vi det. Hvis vi får dem til at støtte midtbanen, så har vi lidt gode connections mellem, lad os sige, de tre kæder. Så det føler jeg egentlig er rimelig fornuftigt, hvis vi gør det på den måde. Til markering, der skal vi selvfølgelig bare have mandsopdækning. Offside-fælde. Next, den kører vi ikke med. Tackling er aggressiv, det er faktisk fint nok. Presser. Det synes jeg er fint. Stil angribende, det kan vi godt fyre lidt ned på den, sådan omkring en neutral måske på de 50 stykker. Nu har vi det her problem igen med mig. Det rammer. Fedt. Og til sidst, vores tempo, det skal være lidt højhastighedsafleveringer. Lad os sætte den på sådan omkring de 60 stykker, hvis jeg kunne finde ud af at ramme et præcist tal. 65, yes sir. Den går vi med. Og så er det altså også done. Træning, det skal vi nok gøre bagefter. Det er ikke noget, I behøver at se, at jeg gør. Det kan vi sagtens gå videre med. Vi skal måske have købt nogle spillere. Hvis vi går ind og kigger på vores startopstilling, hvem har vi der? Hvem er vores svageste led? Det er uden tvivl vores målmand, en af vores midtbanespillere og en af vores forsvarsspillere. Hvis vi nu får en bedre målmand, tror jeg faktisk ikke er så dyr. Jeg ved ikke helt, måske skulle vi have en bedre målmand, måske også en bedre forsvarsspiller. Vi kan prøve at se, hvad der er derude i hvert fald på transfermarkedet. Som målmand, der har vi faktisk en Perrin her, 85. Vi kan faktisk købe. Hvad hedder han? Tim Howard her. 8,7 mil koster han. Jeg tror, vi har nok af de her boss coins. Mangler 3. Well, det var da lige godt satans. Så er det nok, så springer vi over med det. Det er lige meget. Så behøver vi ikke gå så meget op i det. Så kan vi i stedet for få fat i en bedre centerback måske. Vi kan gå ind og kigge på. Ej, jeg ved det heller ikke. Fordi jeg føler, at sådan, vi lige vil have nok til at købe dem. Men så alligevel ikke helt. Hvad med en midtbanespiller i stedet for? Sådan, vi kan se igen. Måske skal vi ud og have solgt nogle spillere før. Så det, lad os gøre det i stedet for. Lad os droppe det her. Så lad os gå ud og sælge nogle spillere faktisk. Lad os kigge på vores transferliste, sådan hvad vi kunne sælge. Eller lad os se sådan, hvad vi kunne sælge for at få nogle penge ind i kassen. Fordi vi har sygt mange angriber faktisk. Vi har jo både, vi har Chetyshev, kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Aldarzari kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Heller ikke ham her Rabba. Igen, altså, så må folk måske byde på dem, eller prøve at gå ind og købe dem, fordi jeg har slet ikke brug for så mange. Hvis vi nu beholder de 4 øverste, så kan vi sælge resten af dem her. Ønder også for den sags skyld. Martinez. Og så har vi også, hvad det alle sammen? Vi kan kun have 4 på samtidig. Nej, okay. Så er det så nemt. Så skal vi bare vende på de salt. Okay, alright. Men så tror jeg egentlig mere eller mindre, at det var det. Vi har fået sat holdet op, vi har fået sat startopstilling, taktik osv. Vi skal spille vores første kamp om 3 dage og 3 timer. Der er masser af tid til, så der kan vi nå at træne rigtig, rigtig mange gange. Men det kommer I selvfølgelig ikke til at se. Jeg starter det bare op, viser jer det, og så kommer jeg tilbage med en ny video opdatering om, hvordan det er gået. Så, det var altså det for den her video af OSM. Som sagt, så er der link til det, både som fastgjort kommentar og til beskrivelsen også. Hvis I vil ind og download spillet og prøve det ud selv. Jeg kan faktisk sige, at jeg synes faktisk, det er et meget sjovt spil. Et af de her klassiske mobilspil, som man altid bare lige kan have, lige sidde og tjekke lidt, lave lidt af hvert her, hvis man er på farten. Det er jo det allerfedeste ved det hele. Så jeg kan klart anbefale jer at prøve det her spil ud, hvis det skulle friste. Ellers så kan I se frem til, som sagt, Pro Clubs videoen. Udover det, så er det ikke så meget at sige. En tusind tak, fordi alle som alle sammen, hvis I nyder videoen, så kan du selvfølgelig gå ned og smide et like på den. Subscribe til, hvis I mere. Og vi ses.